Hej, jeg tænkte, at jeg lige vil lave en lille video her om mit samarbejde med Emma, som jo klipper alle mine videoer i min online business. Jeg har min egen medlemsklub, hvor jeg hver eneste måned sidder og laver nyt indhold, som skal lægges op til alle mine medlemmer. Det giver jeg så videre til Emma, og så sørger hun for at klippe det og lave det hele for mig. Det, som jeg er helt vildt glad ved at arbejde sammen med Emma, det er det her med, hvor nemt det bliver for mig. Det klassiske med, at selvfølgelig, når man har en, der klipper for en, så skal man være ret sikker på, at strukturen ligesom er der, at man har en kommunikation, at al kommunikation foregår ret strukturwise, og der er styr på tingene, deadline bliver overholdt, alt det er sådan fuldstændig basic, det klarer Emma bare fuldstændig, der er ikke noget. Men det, som sådan er ekstra over det, som jeg virkelig er glad for med Emma, det er det der med, at det er så moderne alt det, hun laver. Altså, jeg er jo snart 40, og jeg så sgu ikke altid, jeg sådan helt har fingeren på pulsen med, hvad der sådan er nyt og lækkert, og det har jeg bare sådan en fornemmelse af, det ved Emma. Så nogle gange kan jeg ligesom bare sådan sende ting afsted der, og så ved jeg, at det sådan bliver lækkert. Og det er virkelig sådan ekstra kvalitet, at man har en, som man ved, at man kan sende ting afsted til. Der er en, der sidder og kan tænke selvstændigt bag, ikke? Så der er en, der bare kan finde ud af alt det, man beder om, og lidt ekstra til. Og det er helt sikkert det, jeg er glad for hos Emma. Jeg synes jo det her med, at når man skal sidde, det kender nogle af jer måske, hvis jeg allerede sidder og har, måske ikke en medlemsklub, men har noget med, at skulle sidde og lave noget sådan online materiale, at det der med at være på, specielt når man er på med video, med sig selv, eller også når man laver skærmoptagelser, som jeg gør, jeg sidder med sådan en skærm og peger, sådan, så gør jeg det. Når man sidder og gør det, så er man bare så koncentreret og så fokuseret, og det skal ligesom sidde i skabet. Det er helt vildt hårdt, altså sådan, man kan godt, når man så har gjort det, så har man bare været på i de der par timer, ikke? Men bagefter også skal i gang med at sidde og klippe og designe det, og alt det, der er udenom, så bliver det ligesom bare så stort et arbejde, at man ikke rigtig kommer ud over stepperne. Og det er derfor, jeg synes, det er så fedt det her med, at jeg kan fokusere på bare at lave mit indhold. Fokusere på at få det godt, og så sende det hele afsted, og så bliver det til noget, jeg kan bruge. Det er jo selvfølgelig en udskrivning og noget, man betaler for, men jeg synes virkelig ikke, det koster særlig meget i forhold til, hvor meget man får. At det her med, at man sådan kan fokusere, kan få nogle ting lidt hurtigere ud over stepperne og få det solgt. Så det er derfor, jeg vælger at prioritere det, og hvis det er noget, man har lyst til, så at få en anden til at klippe for eksempel, eller lave nogle af de her ting, så kan jeg virkelig anbefale Emma. Hun er skarp, og hun tænker selvstændigt, og tingene bliver sgu bare lækre, når man får dem retur. Det er virkelig vigtigt for mig. Og så arbejder hun skide hurtigt. Jeg er altid overrasket over, sådan, hvor hurtigt jeg får tingene tilbage. Det betyder selvfølgelig, at jeg skal betale færre timer, og det er jo også noget af det, som er vigtigt, når man er selvstændig, har sin egen online business og sådan en enkeltmandsbusiness, at der ikke er en, der sidder og bruger alt for lang tid på alle opgaverne. Der kan man sgu mærke, at hun har styr på sine ting, og det går rimelig tjek. Så mine varmeste anbefalinger herfra til Emma.